Jo, den er lige blevet holdt tilbage af hullet der. Batman redder os! Tak, Batman! Vent, har jeg misset noget? Hvem? Min far? Digga. Hov, der er våben lige derovre. This is madness! No. This is Sparta! Okay, kig op derude. Wait, what? Raus med dig! Run, bitches! Jeg er allerede. Ej, det tror jeg ikke. Jeg tror bare, den er et kram. Se, den har jo så små arme. Den eneste, den har drømt om hele sit liv, er bare at få et lille kram. Den har aldrig kunnet få et ordentligt kram på grund af de små arme der. Det er bare det, den vil have. Hold op med at være så ondt mod den. Batman, red os. Du løber bare ind. Batman. Gør det. Så værsgo, spis. Nom. Der er mange Batman lige her. Bang. Nu er der en Batman til, jeg skal spise. Jeg får aldrig tid til at spise hende. Hvor, hvad fanden laver du, Haze? Han er sindssyg. Hvad fanden laver han? Okay, du må ikke æde hende nu. Oh fuck. Nej, okay. Jeg tror ikke, hun overlever det der. Nom. Ja. Jeg kan ikke finde ud af at drikke vand. Løb nu for fanden der. Du har en ting lige der. Æd den der. Der er så mange flere proteiner i. Skyd den i ballerne. I klunkerne. Hvis du har nogen. Batman, hvor er du? Der er du. Vent, jeg skød der lige en flagermus ned. Nej, ikke igen. Nej, fucking ikke igen. Hvad fanden er det, der sker? Jo da, hun har det fint. Hvad snakker I om? Hun har det ganske udmærket. The crazy bitch. Okay, tredje gang må være lykkens gang. iPhone cover mig. Yep. Jeg tror det er okay. Nom. Jeg kom her hen. Hvorfor flyver den lige direkte hen til ham? Hej. Hvordan har du det i dag? Nej. Du skal ikke tænke på mig, nej. Miau.
Okay, jeg tror, det går den her. Din hale klitcher gennem den der, hallo. Wow, fuck. Undskyld, du lød lidt hæs der. Jeg kunne ikke høre dit brøl. Wow, fuck, hej. Ja, det er ret svært at have en dinosaur, hva'? Sådan at kunne bestemme sig, hvem man skal hedde. Sådan. Kong, kong. Kong, kong. Magi. Pas på, kæmpe hvide flodbølge på vej. Han har noget at nølle med, der. Hold op, Hayes, din dumme mand. Det var da meget smart, det der. Tramp. Mr. Hayes. Brud i kamp. Bombe. Au. Åh, oh, min stakkels ryg. Se, hvad du gjorde med min ryg, din gamle idiot. Nå, så er vi da King Kong igen. Losing til dig, bang. Au, bang. Hallo, lad være med det der. Jeg losinger dig, ikke den losinger. Du skal opføre dig ordentligt, ikke? Wow. Ah, bang. Okay, så tager vi ham, så tager vi ham. Au, hallo. Pas på, hvor du prikker den der hale hen. Jeg har ikke nogen hale, det er faktisk ret unfair. Bang. Så har vi ham. Fik ham. Bang. Haha, dumme bitch. Seriøst. Anne, du er ikke ret god til at passe på dig selv. Ved du godt det? Batman, jeg troede du var på vores side. Okay så. Så løber vi. Det kan du lige våbe, Batman. Kæmpe Batman. Okay, så lige stille her ned. Det her er din bitch. Wow. Og så er der fluer omkring mig. Man må da lidt elske, hvordan fluer eller Batman på ingen tid, når man spiller King Kong, at bliver pludselig til fluer. Okay, nej. Det var den her vej. Sådan. Batman! Du skylder mig en tyver! Bliv hvor du er. Jeg vil gerne have min tyver igen. Jeg skal have en pose chips, og jeg har ingen små penge. Træstamme, træstamme, træstamme. Min træstamme er min træstamme. Fuck an, jeg har en træstamme. smack that. Okay, hvad laver jeg nu? Hvad er bang? Den er min træstamme værd! Bang! Vent, er der to? Jeg kan ikke huske, der er to. Au! Hallo? Pas på, det er min træstamme, det der. Finish him! Kom så. Nej, åh! Åh, fy her. Min træstamme er der stadig. Bang! Bang! Hold kæft, hvor is. Åh, den lagde sig oven på sin kæreste. Det var ret sødt. Åh, dø op på din kæreste. Det skal du lige have lov til.